Hej, mit navn er Arthur. Jeg er 11 år gammel, og jeg går i 5. klasse. Hej, jeg hedder Karl Emil. Jeg er 11 år gammel, og jeg går også i 5. klasse. Hej, jeg hedder Sanne Æbelø Vestergaard, og jeg er børnetræner her på Tarzan Musical. I den her forestilling er der to børneroller, den unge Tarzan og den unge Terk. Vi har i alt 5 drenge, der deles om at spille de to roller. Rollen som unge Tarzan deles af Esben og Arthur, og rollen som Terk deles af Albert, Carl Emil og Kenneth. Hvad synes I to er det fedeste ved at være med i Tarzan? Så det der med, at lige så snart man går på scenen, så kan man bare hen i hele en verden, hvor man spiller, hvor man ikke er sig selv mere, men man spiller så sin rolle fuldt ud, så meget man kan. Min klasse, de synes også, det er rigtig fedt. Sådan, at de forstår også godt, hvis jeg kommer i skole og er rigtig træt, at det er fordi, jeg kommer sent i seng, så de ikke bare tror, jeg kommer med dårlige undskyldninger. Nu får jeg bodypaint på. Er det lækkert? Ja. Nej. Det har vi aftalt, han skal sige. Mudderen er rigtig, rigtig kold, men vandet vi bruger, prøver vi på at lave varm hver gang. Karl Emil, er du klar? Ja. Det var dejligt. Så skal vi varme op. Kasket, stakit, stativ. Stativ, stakit, kasket, kasket, stativ, stakit. Stativ, stakit, kasket, kasket, stakit, stativ. Have an amazing show! Have an amazing show! Let's do it! Hej, jeg hedder Esben, og jeg spiller Tarzan. Hej, jeg hedder Albert, og jeg spiller Young Turk. Ja, nu er det showtime, så vi skal op nu. Jeg er på scenen cirka 4 gange om ugen. Jeg er på scenen cirka 3 gange om ugen. Jeg tager i hvert fald i skole, som helt normalt, og så en gang imellem har jeg en fri dag. Så skal vi i backstage, det er lige derovre. Du mit hjerteslag. Igen. Det fedeste ved at være med i en musical, det er, at man møder så mange nye mennesker. Og så kan jeg også godt lide her i pausen, at vi bare sidder hernede og hygger. I pauserne så spiller vi rigtig mange forskellige spil. For eksempel stress, og vi spiller også røvhul. Nu skal vi ind og bukke.
drenge, vi lavede den her gang. Og nu vil jeg til hjem. Hej.